I dag, mens vi har været på arbejde, har vi modtaget en besked på vores telefon om, at automoveren er kørt fast i vores have et eller andet sted. Så nu må vi lige se, om vi kan finde den og se, hvad der er galt. Nu har vi haft den i en måned, og det er første gang, at der overhovedet har været problemer med den. Ellers har den klaret sig selv og græsplænen til perfektion. Der holder den. Nu må vi lige se, hvad der er galt. Den ser ud, som om den lige er kørt ned ad den lille bitte kant, der er her ved vores bed. Det er ikke de store problemer, ser det ikke ud til. Den skal bare lige løftes op. Og have den startet igen. Nu har vi trykket. Så, nu kører den igen. Det var ikke de store problemer. Der er lige sådan en lille hul her, hvor den har gravet sig lidt ned. Men den er klar til at fortsætte sit arbejde, tror jeg.